Halløjsa, og velkommen til. Så er jeg ude på min drømmemark 2. Den er jeg også bare super glad for, den mark herude. Han er lige, min landmand, han er lige så her. Så det hele, det er bare fladt. Rigtig fladt, og det er bare at svinge køjlen tæt hen over jorden. Det bliver super godt, håber jeg da. Så vi krydser fingre på, at jeg finder noget herude. Jeg plejer at være heldig, at kan finde noget herude. Det er derfor, jeg kalder den drømmemarken 2. Så ja, som I kan se, så er det også en af dem, der går opad. Jeg elsker bare de der marker, hvor det går opad. Så der går så videre, flader nu over her, og så går den videre opad. Så jeg elsker de her marker her. Det må jeg sige. Så lad os håbe, jeg kan finde noget til jer derude. Vi ses i næste hul. Hej hej. Husk at like og subscribe og alt det der, som vi siger jo. Så kan I altid følge med. Thumbs up. Ja, som sagt, det er ikke en mark, som har helt vildt meget historie, den her. Der er ikke sådan noget særligt i nærheden, nogle gravhøj eller noget, men den er tæt på sådan en mindre by. Og det er lidt ældre by, men ellers så er ikke sådan det vilde historik om den her mark her. Men derfor skulle jo være noget på den alligevel. Så det prøver vi så, om vi kan finde til jer. Og også til mig selvfølgelig. Men lige så meget til jer. Det er jo fedt at finde noget til seeren af min film her. Det glæder både mig, og så håber også dem, der ser. Så til jer, der ser, så vi kan få en masse abonnementer på den, så vi rigtig kan brede sig. Så ja, men ikke alt i snakken. Vi skal have fundet nogle sager. Så vi ses i næste hul. Nu er der på tændt kamera her. Her er sådan et flyvende 42 signal. Ja, sådan det lød ligesom der var noget metal og ja. Så men nogle gange så skal man sgu prøve dem. Ja, det var sådan en fin lille knap, den her. Så ja, den er okay. Det må man sige. Den er flot blank. Blomst på. Ja. Den kommer lige på mit kunstværk, fordi der er ingen holder på der, så eller festene. Så der er jeg ved at lave sådan et kunstværk. Så den bliver lige limet derpå. Super. Videre til næste hul. Ja. Har vi sådan en 60'er her. Rigtig skrigende lige i overfladen. Ja, jeg tror sgu det er noget aluminium eller sådan noget.
Nej, ved du hvad? Det var sgu en mønt. Ja. Enø og delfin. Så krydser vi fingre for, det er en 1881'er. Det kan jeg selvfølgelig ikke se. Det kan jeg sgu ikke se. Jeg tror, det er som den sidste i 1891'er. Jeg prøver lige at pause et øjeblik, så lige komme tilbage. Ja, det var en 1891'er. Ja, den er lige 10 år for ny. Det var ligesom den sidste. Sådan er det. Ja, men en mønt er jo en mønt. Så videre til den næste. Ja. Sådan lidt svingende 50'er der. Men det er med en god lyd. Men jeg tror sgu det er noget alu. Ja. Men jeg kan håbe. Det skulle være op. Nu må vi se, om der er noget held med. Hvad har vi her? Plump. Ja. Den finder jeg sgu en del af på den her mark her. Så ja. De er også et godt signal på dem. Det må man sige. Så fint nok. Videre til næste hul. Ja, de er sjove at finde dem her. Det er de, men der er ikke meget gode i. Men yes. Videre. Ja. Det er sådan lidt forsigtigt. Ja, 60, 65 op til 70. Det er springende. Men sådan forsigtig. Bing, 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 bing. Så lad os se, hvad det kan være. Det bliver nok godt noget tydeligere, da jeg lige fik op der. Jeg er bange for, at vi er oppe i kapselklassen igen. Men lad os nu se. Lad os nu se. Nu er jeg i hvert fald i hånden. Det er i hvert fald ikke en kapsel. Det er helt sikkert. Det er for lille til. Der er vi her. En knap. Ja. Det har vi. En knap. Hvor festen er det. Ja, der er ikke meget gammel skidt knap. Ja. Så er det. Zoom ind på den. Ja, men de er også sjove at finde. Det er helt sikkert. Det kan jeg godt lide at finde knapper og spænder og sådan noget. Det er helt sikkert. Så ja, videre til næste hul. Ja, vi prøver lige den her 65-66. Lad os se, hvad det gør.
ja. En fin lille knap. Ja, den er sgu ikke gammel, den knap. Det er godt nok en. Ja, en knap er en knap. Så det er sådan et hul. Ja. Ej. Et flot 84'er her, der bare klinger i ørerne. Lille smule nede. Ja, se. Ja. Ej. Der tror jeg godt nok, det er noget større. Den er kommet op på den der. Lad os se. Lad os se. Ja. Ja. En teske i hvert fald. Spidsen af en teske. Det var godt nok noget let noget der at lave. Hold da op. Nå. Ja. Den må jeg faktisk fundet en del af her på den her mark her af teskeer. Det er nok et ynde at gå og smide teskeer herude. Så ja, en teske er en teske jo. Sådan. Ses næste hul. Ja. En 60'er. 65. Skal være her. Skulle være op. Jeg må undskylde lidt til venstre. Jeg skulle glemme mikrofon. Så jeg prøver lige så jeg kan læ lidt for støjen. Så vi se hvad det her. Ja. Jeg tror det er vi har en mønt. Det har vi. Det er en mønt. Ja. Nu må vi se hvad det er for noget. Der er bare et riste. Hold da op. En kåmønt den her. Ja. Jeg må simpelthen hjælpe med lidt vand på den. Der er godt nok. Den tror jeg ikke lige får ren den her. Vi gør et forsøg. Det er i hvert fald noget Christian i hvert fald. Jeg tror det er en 2-øret delfin. Så han lige hvad kan skimpe ud af det der Christian logo der, eller våbenskjold der. Ja, det er, den får jeg ikke griner, den er godt nok, den er ramt. Så sådan er det. Sådan nogle finder vi også jo. Så det er bare øve, men en mønt er jo en mønt. Så ses næste hul. Ja. Det er en høj 50'er. 55, 56. Den skulle også gerne lige ligge oppe i toppen. Så det er nok også noget
aluminium eller kobber og prøve. Ja, så er der noget rundt her. En knap. En knap. Yes. En fin knap her. Ikke nogen mønster på hovedet. Jo, der er lidt inde bagved, kan jeg se. Der er en lille smule inde bagved. Lidt svært at se, men fin knap. Sådan. Yes. Lækkert. Ses næste hul. Jeg har lige fået sådan et... ja, hvad er det? Prøv lige igen. 57'er. Stabil. Nu lige se. Okay. Hvad har vi her? Hvad har vi her? Hold da. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så er det skruespænde. Nu lige at zoome ind på. Hold da op. Det er okay, lidt flot. Det var da helt vildt. Wow. Det har jeg godt nok ikke prøvet at finde sådan et før. Jeg har godt nok fundet skruespænder før. Men godt nok ikke i sådan et kvalitet her. Hold da op. Lige sådan et eller andet lige har tabt, mand. Det var godt nok vildt flot. Sådan. Et skruespænde dog. Bang. Og det er helt. Det er hele Smiltausen dog. Wow. Sådan. Flot. Ses næste hul. Ja. Her er sådan rimelig fast 64'er. Og god lyd. Nu må vi lige se, hvad det siger. Den er kommet op i hvert fald. Så nu må vi se, hvad det er for noget. Hvad har vi der? Hallo, hallo. Hvad har vi her? Zoome. Bum bum. Hvad finder vi her? Lad os se. Lækker imprint her. Hold da. Hvad den har vi her? Det er en 2-øre i hvert fald. Det er en svensker. Det er sgu en svensker dog. Ja. Så har vi overgang her. Nu skal jeg lige have den op til hovedet her, så de se. Nej, den skal have noget vand. Det er en nødt til. Lille forhudlig 2-øre her. 1830, synes jeg det ser ud til.
Ja. Ja, men så har svensken også været her på marken. Ja, fedt. Yes. Men ses næste hul. Ja. Ja, det er sådan. Det er flot 54-55 også igen. Og den ligger også lige i overfladen. Så lad os se, hvad det gør. Så har vi her en knap igen. Det er så med. Og den er en lidt pænere knap den der. Det må jeg nok sige. Den der er rimelig. Zoomer lige på igen. Det er et flot mønster der på den. Det må jeg sige. Ja. Lækkert. Super lækkert. Jeg kan godt lide sådan nogle knapper. De kommer godt i alle mulige mønstre og sådan noget. Så super duper. Lækkert. Ses næste hul. Ja. Det er 72'er. Og det er skulle være i toppen også. Så men vi er oppe i kapselsignal. Jeg håber, det er den ikke der. Hvad har vi her? Er det en knap? Det er del med en stor, flot knap. Hold da op. Den er godt nok kommet i knap-mode lige nu. Det skal jeg godt ikke lov for. Ja. Der er ikke noget specielt i den. Den er bare stor. Jeg kan lige prøve at stille lidt ind på den. Det er godt, ja. Ja. Lækkert. Ja. Videre til næste hul. Ja. Der er også et flot signal her. 64-65. Lad os se, hvad det er. Undskyld. Har vi en mønt her? Har vi det? Lad os se. Nej, det har vi ikke. Øv. Det var godt nok en mudderknap. Ja. Øv, bøv. Tro lige. Der er sgu da et eller andet her på. Det er det.
zoome ind på her. Ja. Den er lidt speciel, den her. Jeg skal lige hen over hen. Lige hen over Wasser. Nu må vi se, hvad det er for noget. Lige sådan der. Ligesom der er et eller andet hoved der. Nej. Den er en knap i hvert fald, det er ingen tvivl om. Ja. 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 Det er ikke noget gammelt noget for. Nej, men sådan det. Det står det. Ja, et. Okay, 64. Men lidt svag i lyden. Vi prøver. Det er i hvert fald kommet op. Så må vi se, hvad det gør. Og ja, en knap mere. Hallo. Oh. Ja. Jo, det er en fin knap. Fine knap. Ja. Knapper der er nok af her, kan jeg så åbenbart forstå på. Ja, super. Næste uge. Vi ses. Ja. Så bliver der fyraften igen her på marken. Ja, det bliver sådan lige sådan en lille fyraftenstur. Og solen er ved at gå væk. Og der er blevet rimelig kølig nu, så ja, jeg fandt en lille smule. Så marken gemmer på noget til mig til en anden dag. Men jeg fandt et par mønter og noget, ja. Knapper nu, og lidt ravelse også. Så, men sådan er det jo. Men ja, nu er det tage hjem og lave en flæskesteg. Se noget X-Factor. Sådan på sådan en dejlig fredag aften her. Ja, men vi ses derude. Og igen, hvis du vil følge med på kanalen, så like og subscribe og alt det der. Så kan I altid se, når den væmmelige mand her, han lægger nogle ting og sager op. Så vi ses. Kan I hygge jer?